måske er. Efter den der Niklas, tror jeg det var. Så går han til Mathias. Så ved vi igennem, at han blev så han går stadigvæk med armene op. Det er en fed bøger. Det er en rigtig fed bøger. Det er det også. Du har fået din egen prøve. Er det ikke en helt ny verden, der kommer ind i? Jo. Det er nok. Martin, er det ikke en helt ny verden? Jeg tror at vi skulle til at kunne røre lidt på hinanden. Nej. Nej, det er ikke heldigt, mand. Det var jo kun netter, ikke? Jo, det er rigeligt. Hvad er den toren? Nej, Det har jeg sagt før. Er det blevet brever af det? nej. Ikke. Hvor Martin? Har du nørdet på? Nej, det havde jeg sgu ikke. Det må jeg prøve, jeg skulle ikke miste det ikke, så jeg vidste godt, hvad jeg lort i det. Det er jo bare. Det er første gang, du til nogen helt den nye møde. Faktisk også 2 gange før. Det kan jeg godt sige. Med den? Nej, det var andre. Og så du død? Nej, okay. Ja, det skal ikke grine. Nej. Nej, det er sgu da modigt at gå op. Når man ved, at den ikke er gennemarbejdet. Roger Ure. Nej, jeg er her med Fline, som skal begge gange. Så kommer sige. Den vender sig op lidt om. Laver jeg følgende. For satan. Så fik du lige lov, så du ikke skal gå med på vand. Ej, nu står Pelle lige foran. Nu får jeg røven af Pelle. Hvorfor ikke? Åh, nej.